What up, boys? Er det bare mig, eller er det her lysen lidt? Hallo, kamera, fokuser. Tak skal du have. I dag, det skal spille Call of Duty. Der er kommet en ny division, altså en ny soldier, som er sådan en close quarter type soldier. Meget grineren, og så er der den her double XP playlist, som jeg eksperimenterer lidt med. Jeg håber, I nyder videoen, selvom jeg er meget rusten i Call of Duty. What's up, boys? Og velkommen til Call of Duty World War 2. Den nye division, Resistance, er åbenbart sådan et eller andet close quarter type of et eller andet halløj. Tjek lige det her, double fragmentation granater. Der er altså double granater på den her bad boy. Jeg får lige at flytte mig herover, siger. Nå, prøv lige, jeg sætter mig herop. Yeah, I like it very much. Måske lidt større. Okay, halløj. Der er altså double lethal grenades i den her class. I like it very much. Det tror jeg i hvert fald, jeg kommer til at like den very much. Jeg har ikke prøvet den endnu. Men lad os hoppe ind i en featured match. Det er double soldier XP, double weapon XP, det er Karantan 24-7, den spiller åbenbart hele tiden det her map. Jeg har ikke prøvet det før, jeg har nemlig lige purchased den her season pass ting, der gør, at jeg unlocker alle ting i 2018. Altså i hvert fald i takt med, at de bliver tilgængelige. Så det er mit første game i... Er det egentlig mit første game i 2018? Det kunne det faktisk godt være. Jesus, det er alt for lang tid siden, jeg har haft det her game sat i. I hvert fald så skal jeg spille den her nye playlist med min nye soldier, som er Resistance. Og lad os tjekke, hvad det er. Bummelummelum. Pistol Tactical Knife. Okay, så vi har en forbedret pistol med en knife. Man kan scramble enemies minimaps. Man får en additional pistol attachment, og man kan swap weapons faster. Og til sidst, så får vi en minimap indikator. Så det skulle være en klasse, der er rigtig god tæt på. Jeg glæder mig virkelig til at se, hvordan det kommer til at fungere. Herinde, der har vi Saboteur. Jeg er ikke helt sikker, hvordan man udtaler det. Jeg tror, det er fransk faktisk. Shortens fuse of explosives and an extra piece of lethal equipment. Det vil sige, at jeg har dobbelt lethal granater, og de springer hurtigere. Det glæder mig virkelig til at prøve. Jeg håber, vi får nogle nade kills. Please, bær over med mig. Det her, det er mit første game. Som sagt, jeg tror faktisk, det er mit første game i 2018. Måske jeg har lagt en Call of Duty video op i 2018, men den var nok optaget før jul, kunne jeg næsten forestille mig. Så, yeah well. Nu har jeg brugt 300 eller andet kroner på det her season pass, så jeg regner stærkt med, at Call of Duty er et spil, som jeg skal spille noget mere her i 18. Vi skal helt hernede, det er helt sikkert. Resistance, baby. Lad os endelig komme i gang med The Nades. Og her kan I så se, at jeg holder et usynligt våben. Der kom det. Team deathmatch. Yeah, buddy, double XP, we like that so much. It's very juicy. Okay. Det her map, det er jo så Karantan 24-7, vi spiller. Har jeg spillet det her map før? Det er måske bare playlisten, jeg har tilkøbt mig, at man konstant spiller det her map, for jeg mener altså, jeg har spillet det her map før. Det er sådan en minimap, ikke? Rigtig kort map. Jo, jeg tror, jeg har spillet det før. Så, det var en mate. Vi løber om hjørnet her. Og første fjende, vi møder i 2018, he be dead, he be going down. Og jeg glæder mig faktisk virkelig meget til at se, hvor hurtigt de her nades, som jeg har dobbelt op af, hvor hurtigt de springer, om det er noget, der sådan kan mærkes. Der var en fjende, han er for langt væk til, vi videre skyde efter ham. Han skal ned og opdage os. Han så mig helt sikkert om der. Men vi rammer. Like a boss. De der ting der, jeg har sat på, dem skal jeg da lige have opdateret. Minimap blev scrambled lige nu. Hvorfor ikke bare bruge de granater? Hvorfor ikke? Ram absolut ingenting. Doesn't matter. Hvor var han? Var han indenfor måske? Hello? Hello? Vi blev scrambled igen. Jeg kan se, min minimap blev scrambled. Der er en dude her. Han ligger her og venter på mig. I know it. Han ligger her og venter på mig. Jeg skulle ikke have løbet der. Jeg larmer. Hallo? Dude? Okay, der var en her. Spørgsmålet er så, om det er ham, der leder efter mig. Jeg leder i hvert fald efter ham. Jeg er bange for, at der kommer en bag mig. Hallo? Okay, vi har en mate på venstre side, ser det ud til. Hvor bliver han af ham der? Ren Houdini? Jesus Christ, man. Der kommer en. Okay, vi ramte skrald. Vi ramte virkelig skrald, men vi fik ham. Okay, drop to your knees. Nej! Brugte altid den gode gamle drop to your knees and belly taktik. Og det virkede, han ramte ikke særlig godt. Det kan være, det faktisk en der var hans mate, der fik os, fordi han ramte så skidt. Jeg havde at spille mod folk, der dropper på den måde, men vi var i gang med at lade, så det var ligesom vores bedste.
han bruger snap. What? Assisted suicide. Så grineren. Så. Okay. Whoop. Hvorfor er der så mange? Mega grineren, assisted suicide. Jeg er ikke sikker på, at jeg har prøvet det før. Jeg skød ham simpelthen i luften, og så tog han selv fall damage og dræbte sig selv. Whoops. Fuh, jeg ramte godt der. Ej. Jeg tror ellers, jeg fik ret godt første hit ind, men så ramte jeg. Okay, assist 80. Det var mere eller mindre også, der fik det kill der. Det kan være, hvis vi skal til at spille serious nu. Har nogle killstreaks i gang. Hvad sker der her? Er der folk her, eller hvad? Okay, det var der. Han var lige der. Vi har egentlig heller ikke tjekket vores tactical knife endnu. Ej, vi hittede ham med granaten. Men det var ikke nok desværre, så kom der en bagved. Er der en død hest her? Hvorfor er der en død hest her? Det er selvfølgelig første. Nej, det passer ikke. 2. verdenskrig. Jeg tror ikke heste var så benyttet i 2. verdenskrig. Jeg ved, det var rigtig benyttet i første. Men fair nok. Kadaver, der ligger på gaden. Hello, my friend. Ah, nej, der går min baby. Jeg ville switch til tactical knife. Jeg ville lige se, hvor godt kniven fungerede jo. Hør, hør. Men nej, det fik vi ikke lov til, fordi der skulle komme en bagfra og spoil the fun. Jeg har på fornemmelsen, at det her ikke bliver verdens mest serious game. Men who cares? Vi hygger os gevaldigt. Åh, der sker i hvert fald ting herinde. Oh, er han bag ved mig? Er han foran? Okay. Super duper confused. Jeg skal bare lige sørge for, at der ikke kommer nogen lige umiddelbart efter os. Jeg har på fornemmelsen, at der var nogen dernede. Jeg er i hvert fald sønderbombet alt nedenunder. Det her, det er noget skidt. Vi rammer sådan skidt. Nej, de er to nu. Okay, vi står rigtig godt. Ej, please ikke sige, at han går rundt om. Hvis han gik rundt om, det gjorde han. Jamen, den anden, han gik rundt om. Det var det, jeg tænkte. Vi skulle ikke stå med ryggen til, hvis han gik rundt om. De var 2-1. Hvad kan man gøre? Easy frag her. Jeg tror ikke, jeg gider lade gøre det. Au. Var det high grounds? Kom han op fra? Det gjorde han. Alright, for jeg synes ikke rigtigt, jeg spottede ham. Hvad med tactical knife'en? Skal vi have den ud? Okay. Hello. Længe leve minimap. Så godt, hvad du havde gang i. Han ville meget gerne tæt på og kramme mig. Fik han dog ikke lov til. Ej! Jeg sigtede langsomt der. Det var min. Det var 100% min. Jeg ved, hvor mange der spiller den nye klasse. Jeg ser i hvert fald en del, som jeg synes kommer løbende med den der kniv efter mig. Hvor bliver du af? Der var. Uff. Okay, melee er bare så sindssygt ringen ellers. Men det kan godt være, at den der tactical, den er ret vild. Den der knife, fordi at ellers så er melee bare så ringe i det spil her. Hvilket egentlig også er fedt nok, fordi at der har været mange spil, hvor melee har været latterligt. For eksempel Modern Warfare 2, hvor man kunne nærmest teleporte med kniven, fordi at man bare sprang så meget fremad. Det er stadig til gengæld, at det er egentlig ret nice med tactical, er det ikke det? Hvis man løber ind i en, så bliver han bare. Er det en fjende? Var det en fjende? Ah, nej, det er så sejlet det her. Nej! Han havde præcis samme idé. Åh gud, hvor var det skidt det der. Han havde præcis den samme idé. Han ville også hellere knife mig. Åh Jesus. Altså jeg har på fornemmelse, at vi skal sætte de der killstreaks ned, fordi at Jesus, this is getting painful. Ej, helt seriøst. Du må være så rød. Tak skal du have. Du må virkelig være rød. Vi skal også huske at bruge de double nades der. Vi skal udnytte vores class. Eller vores division, som det hedder her. Okay, vi har mage på venstre, så lad os løbe højere om. Lad os gå ind i huset. Så knife frem, fordi nu er det close quarters. Jeg går ud fra knifen, den one-shotter. Hello. Hello. Hello, I hope you like the knife. Det er et totalt bladret sted, det her. Damn. Mega fedt sted at lige flanke dem. Jeg tror også, vi finder knifen frem igen. Vi vil se, om der er nogen, der er kommet herop igen. There is not. Mega bladret sted, det her. Sindssygt svært at spille mod en, der går herop. Fordi man har high grounds på den her måde. Oh, alright.
Hvor skal vi gætte på, de kommer fra? Altså, vi har faktisk gang i lidt af en score streak her. Skal vi spille den defensivt? For min skyld kan vi være meget defensive. Vi ved, at vi har mates op i bygningen til venstre. Ham der rammer væk. For langt væk. Ham der kunne vi godt ramme. And we did. Payback. Okay. Vældig. Vældig fint. Vi har... Ej! Jeg skulle lige så sige, at vi havde care package om et kill. Og så vælger jeg ham der kommer knife os. What the hell, man? Hvad flame mod mig, det er min opvarmningsgame. Det kan du ikke mene. Oh. Hello, my friend. My friend. Ja da. Double nade in your face. Boy. Udnytter de nades. Get hit. Oh nej. Oh nej. Okay, nu er jeg ligeglad. I'm very... I don't care. Nej. Jeg skal have blevet ind i huset, i stedet for at løbe ud i en flammekast. I'm very bad. De kommer herover, jeg kan mærke det. Oh, han så mig. He saw me. Så kan man altså ikke løbe efter en med en kniv, hvis han bare står og venter med en. Venter på en. Whoa. You hit very bad, my friend. Now I come visit you with a knife. I think. Okay, han ved det. Vi går den anden vej rundt. Vi går den anden vej rundt. Hvor er du? Jeg ved, du er her. Nej! God damn it. Okay, lidt for offensiv med kniven. Lidt for offensiv med kniven. Er du stadigvæk heroppe? You are! Oh, den sad ikke så godt, den der. Sad ikke særlig godt. Hvad fanden? Var det en fjende? Jeg troede, det var en mate. Okay, det var skidt, det der. Free kill. Han var sindssygt langsom til at reagere også. Jeg skød ikke flere, jeg troede, det var en mate. Nice. Er I flere derinde? Er I flere heroppe? Welcome to Grenade Town. Okay, jeg rammer ingenting med de nades der. Ej, okay, scheisse, de var mange der. Okay, 5-4 kills. We got this win. A lot of juicy XP. Jeg kan mærke det. I can feel it. I feel it coming. XP coming my way. Okay, vi ses på søs så. Nej! Han er sniper! Okay, for lige ved victory. Tiden gik. Damn, vi begynder at snipe the hell. Okay, camper spot gang en milliard. Hvad siger vi? 17-15 i warm-up gamet med en ny division, vi er level 1 med. Vi kan ikke klage, boys. Vi kan ikke klage. Og vi skal helt sikkert have et spil mere. Det er 100. Alright, vi skal have completed nogle af dem her, det er helt sikkert. Get 35 kills in any mode. Ja, den tager vi. Den... Oh, jeg skal holde den inden. Okay, den kan vi i hvert fald sagtens for. With a pistol? Ej, det er for svært. 30 kills while in the resistance division. Er det ikke den, vi lige har taget? Er det ikke the resistance? I think it is. Lad os tage den. Ja, tak. Get 5 headshots in domination. De spiller vi ikke. In war heller ikke. 9 headshots. Jeg er ikke så god til headshots. Vi tager dem der. Det er det, vi gør. Cool. Så har vi også lige fået lidt... Åh, scheisse, der står mange spillere her. Så har vi nemlig lige fået lidt orders, som vi kan complete. Og så kan vi få... Nu kan der mail til mig, men jeg får ikke rigtig lov til at tage den. Okay, fair nok. Alright. Jeg spillede faktisk et domination game lige før i den her playlist. Det tror jeg ikke engang, man kunne. Men der er jo meget forskellige game modes på samme map. Det gik af hele vødet til. Så det game, det vælger jeg simpelthen slet ikke at vise. Jeg plejer altså at være stor tilhænger af, at... Jeg plejer altså at være stor tilhænger af, at man viser altså både det gode og det dårlige. Og især i Call of Duty, der har jeg sådan lidt heldigvis noget tilpas niveau, hvor jeg synes, at selvom det går dårligt, så er der stadigvæk sjove ting at vise i det. Det er aldrig sådan, jeg bliver slagtet fuldstændig. Men det var virkelig sådan en game, hvor jeg synes, jeg blev dræbt bagfra konstant. Og det begynder at trigger mig lidt, og så sådan lidt, det er simpelthen for kedeligt at se på det her. Så jeg valgte at skrotte det gameplay. Jeg fik ikke ret mange kills, det var sådan lidt. Så jeg håber virkelig, det her game det bliver bedre. Må ikke det gør.
Og jeg tænker, jeg skal bestemt... Hvad sker der her? Står I bare tre oven i hinanden og sniger jer alle sammen? De gik bare alle tre. Holy no, buddy. Get wrecked. I'm just saying, get freaking wrecked. Kill confirmed. Get wrecked. Nu finder vi en knife frem. Det er vores, den der er vi enige om, så jeg bliver ikke ved med at træde i miner, vel? Det er også noget, jeg gjorde sidste spil konstant. Ind og træde i nogle miner. De er så også virkelig gode inde i husene her. Okay, nu er jeg lidt i tvivl om, hvor de kan komme fra. Hvor har vi mates henne? Vi har ikke rigtig nogen mates her til højre. Så jeg går ud fra det sted. Det var det. Nej! Så var det lige en shot i, så bliver vi altså lige pulverized. Alright. Så tager den stille og roligt. Skal i gang i nogle af de nades, men det kræver, at vi spotter nogen og ved, hvor de er henne. Jeg kan godt lige tage knifen op ad trapperne her, bare hvis man skulle møde en. Så går det altså bare død hurtigt. Med at one-shot folk. Ikke nogen der. What the hell var det? Hvad var det? Er der nogen hernede, der gerne vil lege? I think there is. Nu stopper det! What the hells? Det var intensivt, det der. Hvorfor skød min mate ikke ham der? Du sigtede lige på ham, bro. Okay, nu spawner min mate sig. Så nu burde det være lidt mere sikkert. Okay, jeg gider ikke møde nogen, der står i vinduerne nu. Jeg sagde, jeg gider ikke møde nogen, der står i vinduerne. Typisk. So motherfucking typical. Okay, lad os prøve at gå op. Okay, der er godt nok nogen af mine mates, der har minet det her hus helt op. Det er umuligt for dem at komme op i. Med all the mines. Okay. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Jeg kan lige så godt prøve den. Brug nogle nades. Brug nogle nades. What you doing, buddy? Kill confirmed. Jeg var lidt tvivl om, hvor de kan komme fra. Okay, jeg har en mate derovre. Nu skal vi håbe lidt på, at de kommer fra den her side. Recon searching for targets. Okay, vi har recon nu. Ikke fordi vi har mange point, men jeg kan godt tænke mig at begynde at skrabe dem lidt samme pointe. Der var en derude, han løb desværre for langt væk. Jeg håber, man ikke vanvittigt godt på afstand. Ja. Jeg bliver nok nødt til at gøre et eller andet snart. Jeg er nok snart nødt til at gøre et eller andet. Man. Åh, hvor jeg også bare en pusse af lige nu. Men jeg ved bare, lige snart jeg går ud, der kommer en bagfra. Just know it. Just freaking know it. Okay, der var et tag der. Men kan vi også roligt gå ud fra, at hvis der er et tag, så er det fordi, der er nogen, der lige har slåsset derovre. Og så er der masser af aktivitet. Og så er det farligt. Jeg er virkelig bange lige nu. Altså, jeg har kun 250 point. Men det er også 250 point, jeg ikke har lyst til at miste. Altså, vi vil jo gerne have nogle streaks, ikke? Christ, man. From behind. Jeg laver en towerboy derop. Uh-oh. Presset nok.
ram, sgu da. Synes jeg så en derinde. Nej! Åh, så kommer der bare en snigende med shotgunnen bag mig. Goddammit. Nu synes jeg ellers lige, det gik ganske ok. Du kigger ud igen. Oh no, du kigger ud igen. Kom, du kigger ud igen. Nej! Nå, vi fik en med granaten. Ej, det nåede ikke til i vores næste liv, ellers så havde vi en lækker streak i gang. Jamen, jeg kan lige tage mit eget tag. Bare for hyggens skyld, hvorfor ikke? Okay. Lad os løbe den her vej rundt. Okay, der er der alle vores mates. Så det er måske ikke lige det fedeste sted at løbe ind. Men så møder vi en her. I can feel it. I can feel it. Eller hvad? Nothing. Rip. Mate, great. Så må spare med mates her. Det var ikke lige det, der var planen. Det var meningen, jeg ville hen og stå i deres spawn. Så jeg spawnede ham der også lige på mig. Kan I ikke finde et andet sted at goddamn spawn, når jeg prøver at rykke deres spawn? Rykke over til deres spawn. Alright, så er det frem med kniven. Kan I mærke det? Knife kills. Okay, zero knife kills. Hvor er de henne? Er der nogen inde i det spil her? Der er masser. Der er masser. Og der var en af dem. Kill. Pretty much confirmed. Okay, det der, det var latterligt. Var det oppe i vinduet? Selvfølgelig var det oppe i vinduet. Kommer du ud efter mig? Nej. Ej, der tror jeg, jeg kom ind i deres spawn. Der var eddermame mange lige pludselig. Skal jeg løbe for. Slow match, der er ikke blevet dræbt ret mange. Nu går tiden også. Is. Nej. Så lige da jeg synes, jeg var sej, jeg fik double kill, så... God damn it. Yeah. Vi fik da en victory i det mindste. Hvad siger min score? Please, er det plus? Er det plus 12-8? Ja, sgu da. Easy peasy. Alright, jeg vil ikke sige, at vi er presset, men jeg vil sige, at og vi er presset. Vi er faktisk ret meget presset. Resistance, jeg tager. Tjek lige det her. Orders. Vi har 9 minutter tilbage til at få hvad, 12 kills, og 4 minutter tilbage til at få 7 kills, hvis vi vil complete de der orders, hvilket vi selvfølgelig rigtig gerne vil, ikke? Så det er det, vi er ude i nu. Vi skal have 7 kills på lidt over 4 minutter. Det er altså over 1 kill i minuttet. Men det kan vi også godt. Vi er ligeglade, ikke? Der kommer nogen der. Jeg har spottet ham. Okay, slap af. Store, fede, et eller andet. Hvad sker der nu? Jeg hader det her spil snart. Helt seriøst, nu går vi hen og teabagger den her hest. Right in the face. Og så er vi bare ligeglade nu. Nu kører vi bare med attituden. Nu kører vi hjem på attituden, vi får en milliard kills nu. Ikke? Eller hvad? Der var en min. Og så sidder ham der og camper den helt af. Og det her, det går, altså nu har vi fire, nu har vi sådan 3 minutter til at få en masse kills. Og det går bare ikke godt, når folk sidder inde i et hus og camper den helt vanvittigt af. Prøv lige se dem! 9-0 står der. Fordi at der er helt latterlig campfest i det her game lige nu. I don't like it.
Okay, det var lidt skidt. Okay, det var lidt skidt. Den tager jeg på min kap. Nej, han havde set det. Nå, der var også en fra siden. De var nogle stykker der. Yada, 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 yada. The double. The triple! Oh god, man. The triple! Vi mangler to kills, så har vi completed den der. Hvor lang tid har vi så til det? Det tør jeg så ikke sige. Ej, så har han en shotgun. Okay. Okay, der er gået 2,5 minutter af kampen, så vi må have en, cirka 2 minutter tilbage. Max 2 minutter til at få de der kills der. Var det 2 kills? Var det 3 kills? Selvfølgelig er det sådan et eller andet spade, der står deroppe og bare spader den helt af. Og så en shotgun! Og vi fik ikke ham med naden! Var det skidt? Okay. 3 minutter er der gået nu. Den bliver virkelig pres, den der order der. Ej, og de står bare inde i husene og camper for sindssygt. I hate it, man. Der var et kill. Der var et motherfucking kill. Og nu kan jeg mærke, hvad. Nu stopper det! Nu stopper det! Oh.